velkommen til endnu en video her på mig og Mathias kanal. Og igen, Mathias han er heller ikke i den her video. Jeg tror han holder en pause. Men vi har min ven Alexander med i den her video igen. Ja. Og i dag spiller vi ja. Knife Clicker Simulator. Ja, knife Clicker Simulator. Og det går ud på at du klikker. Let's go. Ja. Det går ud på at du klikker med sådan et sværd her. Og så får du penge, som du så kan købe æg for. Og jeg fik en legendary badge. Hvad er det her? Okay. Pets, den er kan. Select. Rebirth, det kan jeg ikke. Ja. Så er der knive. 4.000, det kan jeg også. Ja, jeg er godt i gang her. Okay, sådan her. Jeg fik legendary. 4.000. Og jeg kan købe et til æg. Kom så en Schwartz, okay. Den er 300, den er ikke lige så god. Men det er også fint nok. Okay, nu kan jeg købe min første kniv. 4.000. Jeg har 2.000 nu. Køb. Sådan der. Alexander, hvordan går det med dig? Det går meget godt. Mig og kun lige bare. Ja. Nu har jeg den sidste kniv her i den her verden i hvert fald. Ja. Sådan her har man slet ikke autoklikker på. Hvad? Prøv, jeg har slet ikke autoklikker på, så hurtigt det går. Det er jeg heller ikke. 10.000. 20. Så skal man købe det i rækkefølge? Sig det så dele. Nå, fedt. Du får 10 diamanter. 10 plus diamanter. Jeg vil gerne unlock næste. Cash 1000. 4.000. Okay, fedt. Kom så. Endnu en. Der er alligevel 10% for at få den. Det er faktisk sådan godt. Lad os bare lige ved næste. Du har bare forladt mig. Hej. Man kan dræbe nogen herinde. What? Snyd. Jeg vil også dræbe nogen. Man får mere. Ikke fordi at det er sådan noget jeg gerne vil. Der er bedre pets. Der er bedre. Jeg fik en epic. Nice. Okay, Silas, der var de gode. Jeg vil også derind. Det har det. Går sgu meget godt an. Kom nu. Måske skal jeg også lige huske at equip dem. Jeg har ikke engang equippet dem, jeg har købt. Det er sgu lidt dumt. Der er også rebirth. Ja, jeg ved. Har du rebirthen? Ja. Okay. Hey, Silas, hvordan går det ved dig? Fint, tror jeg. Altså, det går selvfølgelig bedre med mig. Okay. Men jeg mangler cirka 30.000. Så kan jeg komme videre. Pet collection. Where? Jeg kommer videre ind. Pet collection her. Okay. Så fik jeg den dårligste. Kom, okay. Fedt. Hvad får jeg ud af dem her? Får jeg coins eller hvad? Jeg får skulls. Hvad er det?
Hvad kan jeg bruge skulls til, Alexander? Jeg ved ikke. Nå, prøv herind. Nå, mamma mia, pizzeria. Men det gør man, ja. Okay, måske skal jeg købe nogle knive. Og 2,35 millioner for at komme ind i næste verden. Oh my god. Silas, prøv lige at se den her kniv. Jeg har en rød kniv. Jeg har en blå kniv. Jamen, jeg har en rød kniv. En blå kniv er altså også sej. En rød kniv er sejere. Okay. Du får vel ikke autoklikker? Nej. Hvorfor skulle Det er overhovedet fordi, det er nok fordi, du er en type, der plejer at bruge autoklikker. Nej. S1000, det. Vent, er det en... det er en epic. Vent, nej, skal jeg samle det her op? Hvorfor gør det ikke det selv? Det er meget... Men det er meget nemmere. Rebirth har du? Pets til, Alexander. Hvad? Du kan sætte ind i pets til. Hvordan? Nå. Wow. Kan jeg også få en? Alexander, jeg har også fået en rød kniv nu. Nice. Ja. Kan jeg blive bedre end Alexander i den her video? Det finder vi ud af. Ja. Yeah. Fordi jeg kan du sikkert finder ud af det nemt og ved præcis, hvad man skal gøre. I modsætning til andre. Jeg fik lige lidt galt i halsen. Ja, okay, det giver mening. Det gør det bare slet ikke, men altså. Nej. Nej, jeg vil ikke have en common. Ja. Nej, heller ikke en uncommon. Jeg vil have noget godt. God en. Jeg har ikke engang fundet en. Jeg fik lige en epic. Let's go. Nu har jeg 2 epics. Og en way. Jeg har en legendary, en epic. Og en epic på mit team her. Jeg fik lige en legendary. Fedt, det gør jeg også. Kan du høre mit team? Det er en legendary, en epic. Fedt. Skal jeg bare lige få en legendary for sjov igen? Nej, du kan ikke få en legendary til. Du fik en han fik så meget en legendary. Yep, han fik så meget en legendary, han gjorde. Hey, Silas. Ja. Kan du se noget? Nå. Hey, kan du se 2 legendaries? Ja. Jeg sagde det. I see that. Jeg har ikke engang Robux. Jeg er decideret fattig med Robux. Du skulle have flere med end mig. Ej, jeg glemmer at equip dem. Ja, det er sgu lidt dumt. Ja, det ved jeg godt. Og jeg glemmer at rebirth. 50 diamonds, det gider det. Det kunne godt være en bio. Jeg glemmer at rebirth. Så jeg ved godt, nu skriver alle sammen noget i kommentarfeltet bare. Du glemte at equip dem. Det tror jeg faktisk, der er lidt irriterende. For 200 kommentarer, du har glemt at equip dem. Det er sgu din egen skyld. Det ved jeg da godt. Ja, nu har jeg den sidste kniv. Der er en ting, jeg tror godt, vi kan nå. Kan vi ramme 10 likes på den her video? Det kan I godt derude. Ja. Hvis vi rammer 10 likes, så spiller vi mere med Alexander. Yay! Og så har Alexander noget at lave.
Ja, så. Ja. Ja. Men Alexander, Nej. ved du hvad jeg kan? Nej. Jeg kan faktisk komme videre ind. Nej, du kan ikke. Og det kan du tro, jeg kan. Ved du hvad jeg kan? Jeg tror, jeg kan lige om lidt. Okay. Men det tænker jeg faktisk, der bliver alt for den her video. Så Alexander ikke når at komme ind. Så jeg tænker bare, vi ses i næste video. Hej hej.